Så røres det på. Ja, se hvor. Sådan der. Og ved I hvad? Hvor var det dog dejligt, at vi kunne skaffe plads i bogen til vores nye akutte patient. Tak skal I have. Hej Rikke. Hej, velkommen. Jo, tak. Dejligt at se dig. Og Jan er klar lige om et øjeblik, så værsgo at tage plads. Tak skal du have. Jamen hej, så er vi her faktisk klar nu. Velkommen til. Hvor er det dejligt at se dig. Vi kan lige så godt gå derned af nu. På Tandlægeklinikken ved Marianne Lundberg er du altid i gode hænder. Vi lægger stor vægt på god kommunikation, smertefri behandling og en professionel up-to-date faglig kompetence. Vi laver sammen en behandlingsplan til bevarelse af dine egne tænder. Jamen så er det jo heldigvis bare et eftersyn i dag, Rikke. Så er der noget, du selv har bemærket eller tænkt over? Nej, jeg synes det hele det går rigtig fint. Hvor er det dejligt at høre. Lad os kigge på det. Hej, Hej. det er Tom. Ja, Velkommen. tak skal du have. Det var mig, der ringede. Ja, vil du være, hvis jeg må låne dit Ja, sygesikringsbevis? lige det. Og tak fordi du kom 10 minutter før, så du lige kunne udfylde papirerne. Det var så lidt. Tusind tak. Værsgo. Værsgo at tage plads. Tak skal du have. Tak skal du have. Så hun er klar lige om et øjeblik. Tak skal du have. Pæn goddag, Tom. Goddag. Jeg er tandplejer på klinikken, og det er mig, der kigger på dig i dag. Og jeg kunne forstå, at du havde ondt. Ja, det har jeg. Det har du. Ja. Tandlægebesøg er ikke helt min stærkeste side. Her på klinikken der er vi rigtig gode til at hjælpe, både når man har ondt, og når man er lidt nervøs for at gå til tandlægen. Så kom med mig, så kigger vi på det. Tak skal du have. Vi har stor empati, medmenneskelig indlevelse og hjertet med, når vi laver tænder. Vi tilrettelægger i samarbejde med dig en individuel, tryg, smertefri behandling, der hjælper dig over din tandlægeskræk. Jamen altså Tom, det jeg starter med at gøre, det er, at jeg lige kigger på dig, ser hvilken tand det drejer sig om. Og så tager vi et røntgenbillede, og så får jeg også Marianne til at kigge på det billede, ikke? Og jeg kan stå med. Sådan der, Niels. Skal du se, så skal du selv få lov til at komme op og skylle. Ja. Lidt vand til dig der. Tusind tak, Rikke. Den er gået igennem. Du får det til. Jamen det var bare herligt, Rikke. Så er det jo overstået hurtigt for denne gang. Vi ses om 6 måneder. Ha' det rigtig godt så længe. Tak for i dag. Hej hej. Hej. Ha' det rigtig godt. Sådan så klarede jeg det. Ja, og du klarede det super flot. Det var ikke så slemt. Det var godt. Det vi gør nu, det er, at vi ringer til dig og hører dig ad, hvordan du har det. Og ellers så skal du være velkommen til at ringe til os, hvis du har spørgsmål eller lignende, ikke også? Pas godt på dig selv. Tak for i dag og god bedring. Hos os får du altid et prisoverslag, så du ved, hvad du siger ja til og hvorfor. Gør du. Og hvad tidspunkt på dagen er bedst for dig? Eftermiddagen er helt klart bedst. På Tandlægeklinikken ved Marianne Lundberg sætter vi dig i centrum. Vi laver tænder med hjerte, sjæl og glimt i øjet i en hyggelig, glad og humoristisk atmosfære. Vi vil glæde os til at se dig her på klinikken. Du skal være så hjertelig velkommen.